Nu kommer dankortets afløser. Det har vi sagt nogle gange, og det har jeg også skrevet nogle gange, siden jeg for 15 år siden skrev om det her emne for første gang. Men nu er det så om, der er ved at ske noget. Måske er markedet ved at blive modent. Velkommen til teknologimagasinet Mere Mobil. Mit navn er John G. I det her program, der ser vi nærmere på, hvad der egentlig er sket inden for mobilbetaling i Danmark, siden vi havde emnet på programmet i juni 2013 sidste gang. Og vi ser også på et af de spændende nye tiltag, der er på området. Men siden sommeren 2013, så har Danske Bank vundet utallige app-priser for MobilePay. Den er blevet downloadet over 1 million gange, og en businessudgave har set dagens lys. Businessversionen kan bruges af erhvervsdrivende til at modtage betaling via MobilePay. Dansk Supermarked og Coop har været ude at sige, at den her løsning ikke er optimal, og Danske Bank har fået kritik for priserne, som butikkerne skal betale. Op mod 5 kroner per transaktion har der været skrevet i medierne. Og siden sidste sommer er Nets, altså firmaet bag dankortet, blevet solgt for 17 milliarder kroner. På sigt kan det måske også gøre noget ved markedet for mobilbetaling i Danmark. Og så er der jo kommet Pay, altså teleselskabernes bud på en digital pengepung til danskerne. I slutningen af marts måned, der mødte jeg Peter Bredegaard, direktøren for 4T, der står bag Pay. Ham mødte jeg ved mobilkonferencen Hello 2014. Peter Bredegaard mener, at mobilbetaling i Danmark lige nu står på tærsklen til et regulært gennembrud. Ja, det synes jeg, vi gør. Og det synes jeg, vi gør af flere forskellige årsager. For det første har en stor del af danskerne deres mobiltelefon på sig. Der begynder at komme flere og flere vedkommende tjenester, som erstatter eksempelvis din fysiske pung, sådan at du rent faktisk kan klare en hel arbejdsdag uden at have din pung med. Og det tror jeg, det er det, der er det gennembrud for mobilbetalinger. Det er gennembrud for mobilen som vores ægte digitale assistent eller personlige assistent, som nu også vil blive brugt i betalingssammenhænge ganske snart. Så jeg tror rent faktisk, du vil se et stort gennembrud på brugen af mobiltelefonen til en masse forskellige tjenester. Hvis vi skal flyve op i helikopteren og kigge lidt ud over markedet og tage gearløshatten på, hvor længe tror du så, der går ind, at vi sådan bruger vores mobiltelefoner som det primære betalingsinstrument? Jeg tror ikke, det varer så lang tid. Det handler jo om, at du rent faktisk også oplever, at du kan bruge den, når du så skal bruge den. I dag har vi jo uden diskussion gamle dage, vores dankort med os, og tænker, nu kan vi klare en hel dag med et dankort. Indimellem er der så også nogle mønter, vi skulle have haft med, og det må vi så klare os bare med dankort. Jeg tror, det bliver fuldstændig det samme. Du kan i al væsentlighed klare dig med mobiltelefonen ganske snart en hel dag, og så vil der være enkelte sammenhæng, hvor du vil savne de gamle instrumenter lige fra pengesedler og mønter, og måske også dankortet, vil jeg tro. Men jeg tror, det kommer. Her til sidst, Peter Bredegaard, hvornår er snart? Det er altid et godt bud. Nu er jeg jo ikke sandsigerske eller fremtidsforsker som sådan. Jeg har bare en stærk idé om, at, og også baseret på de tilbagemeldinger, vi har fået, at det her, det kommer til at ske. Og hvor hurtigt det kommer til at ske. Det kommer til at ske nu, men hvor hurtigt det kommer til at ske, det er nok nærmere det, du spørger om. Det er lidt svært ved at skyde på lige nu. Hvad tror du, 6 måneder, 6 år eller 16 år? Jeg tror, John, jeg vil lade dig stå på det gætteri. Det er dig, der plejer at være god til det. Jeg tror, vi vil se en rigtig god udvikling, også på en 6 måneders horisont. Og sådan var ordene fra Peter Bredegaard, da jeg mødte ham i marts måned. Og ved siden af alt det her, altså ved siden af Pay og Mobile Pay, salget af Nets osv., så arbejdes der faktisk også på alternative og ret spændende tiltag. Og det skal vi tale om i det her program. Et eksempel er tjenesten Mi Wallet, der sætter smartphonen i trådløs kontakt med en terminal i forretningen. Og det her, det kan muligvis være en joker i hele spillet omkring magten inden for mobilbetalingsområdet i Danmark. Det skal vi blandt andet tale om nu, sammen med Kim Vindberg Larsen, som er med i studiet. Velkommen til, Kim. Tak skal du have. Du er fra Mi, og også selskabet bagved hedder Hawkeye Solution. Nu er du nødt til lige sådan at starte med at sætte scenen for, hvad er det, I gør i jeres selskab? Vi har udviklet et økosystem, vi kalder Mobile Economic Ecosystem. Og det er en tjeneste, som kan håndtere betalinger i butikkerne og på nettet, således at en forbruger faktisk kan komme til at betale med sin mobiltelefon. Og det lyder jo alt sammen som noget, vi har hørt før. Altså forstået ved en måde, det er et marked, som rigtig, rigtig mange gerne vil ind på i øjeblikket. Mm-hmm. Pay med 4T og Danske Bank har været der, og vi har også Swip på den anden side med nogle tilsvarende tiltag. Står du med løsningen til at være dankortets afløser i lommen?
Ja, nu ved jeg ikke, om man skal tale om at afløse dankortet. Det er jo utroligt succesfuldt, men det er helt sikkert, at der kommer en eller flere efterfølgere til dankortet. Og nu er det finansielle marked har også ændret sig meget i selve bankverdenen. Og det betyder sådan set bare, at der kommer de nye digitale tjenester for mulighed for at lave betalinger i butikkerne direkte på kontoen. Og det er lige netop det, der er det afgørende og det springende punkt her. De tjenester, vi typisk ser i dag, det er betalingsløsninger, som kører på den gammeldags kortplatform. Altså, det er faktisk en fordyrende element oven på plastikkortet. Hvorimod det, vi har arbejdet på de seneste mange år, det er at overflødiggøre plastikkortet. Således at de kunder, der ønsker at betale via mobiltelefonen, og som ikke ønsker at have plastikkort, eller det fordyrende element omkring plastik, at de også har en løsning. Men Kim, undskyld, jeg afbryder nu. Nu bliver jeg sådan lidt skræmt, fordi vi hører jo altid i medierne om dankortets sejrsgang i Danmark. Og også i forbindelse med salget af Nets bagved, der var der også en masse snak omkring, at det her det er det unikke betalingsinstrument, vi har i Danmark. Og nu står du og siger, at jeg skal regne med, at der kommer alternativer eller konkurrenter til dankortet. Så bliver jeg sådan lidt, mit dankort, hvorfor skal det nu udfordres? Jamen altså, nogen skal jo have et elektronisk dankort. Og dankortet består jo af en række elementer, som ikke længere er nødvendige. For eksempel kortnummeret. Det er en identifikator for kun plastikket. Men når man kigger på det, så i Danmark er vi jo også det eneste land, som har sådan en national betalingsmiddel. Og det er super godt, men det gør også til, at nu står vi en overgang, hvor der enten skal komme et nyt betalingsmiddel eller flere. Og kigger man på den udvikling, som mange andre lande har været igennem og står i, så er der plads til en række forskellige betalingstjenester, uden det skal være et fordyrende element. Så vi er simpelthen ude i, at tiden er ved at løbe fra dankortet, eller rettere tiden er ved at indhente dankortet, altså hvor vi sådan, hvad kan man sige, kommer på linje med andre lande rundt i verden? Ja, også vores nordiske brødreskaber inden for landet, ja. Både Norge og Sverige har flere typer løsninger. Men har vi ikke allerede lidt det i Danmark? Altså, der bliver jo udbudt Mastercard i Lindstrøm, og ja, der står også Visa på mit dankort og sådan nogle ting. Visa er jo også en stor spiller inden for det der. Visa og Mastercard er jo store kortbrands eller betalingsbrands, og de er meget bygget op omkring plastikindustrien og hele den teknologi, som plastik indebærer, og det har fungeret rigtig, rigtig godt i mange år. Og det tror jeg også, Visa og Mastercard vil gøre fremover. Men Visa og Mastercard kigger også på, hvad det er for nogle elektroniske betalingsmidler, der kommer, man skal satse på. Vi går ikke rundt og tror, at plastik det forsvinder i løbet af 3-4 måneder. Men jeg tror, det har været en øjenopåbner for utrolig mange finansielle udbydere, at Danske Bank og den norske bank har haft så store downloads og så stor succes med noget så simple løsninger, som de har lavet. Og det samme gælder Visa og Mastercard. Og her i efteråret har Visa og Mastercard også taget en dramatisk ændring i deres strategiske overvejelser. Og i dag er de målrettet mod at finde og udbyde et digitalt token, som man kalder det. Altså et digitalt plastikkort. Kim, inden vi gik ind i studiet her, så fortalte du mig lidt om, hvordan at strukturen fungerer i Danmark. Kan du ikke lige prøve at skære det ud i pap for dem, der lytter med her? For jeg tror jo nærmest, at Nets er en statsinstitution, der ikke kan røres ved, men det er faktisk slet ikke dem, der foretager betalingen. Der har jeg jo mange år troet, at de flyttede penge for mig. Men det gør det så øjensynligt, ikke? Prøv lige at beskrive, hvordan er det der marked er sat op i dag? Det er jo, hvis man ser det som det store hele, så kan man sagtens have den opfattelse, at Nets flytter penge, og det gør de også et eller andet sted, fordi at de her systemer er så integreret i hinanden. Men altså, når man taler om, at der skal flyttes penge mellem to banker, som ikke ligger på samme bankcentral, så foregår det typisk på en clearingsinfrastruktur, og det er bankernes konti i Nationalbanken. Så jeg går ned i Føtex, stiller mig et dankort i dankortautomaten. Og hvad sker der så derfra? Jamen det er, en forbruger har en konto i et pengeinstitut, og butikken har et konto i et andet pengeinstitut. Og for pengene, de rigtige penge skal flyttes, så foregår der det, at når man har godkendt dankortet, at det eksisterer, og det ikke er spærret, så sender man nogle... Og det er der, Nets kommer ind i billedet? Ja, de håndterer hele den her infrastruktur og sørger for, at dankortene de er valide og er udstedt og overholder hele autorisationsprocessen, at den overholdes. Og så kontakter de sådan set bankerne og siger, at nu skal pengene flyttes for det her. Og det er sådan i et meget pixibogsformat. Det er kun pengene står på kundens konto i banken, og ikke på en konto hos Nets. Men Nets har adgang
via betalingsinstruktioner til kontine. Som jeg forstår det, så er det jo således sådan, at I er så ude med nu at have jeres eget system, der minder lidt om det, Nets gør. Ja, altså i en ny Nets, hvis man kan sige det sådan. Vi er en konkurrent til Nets, som har en del af Nets' forretningsområde inden for autorisationer. Ja. Så det kan I altså klare selv. Så med jeres løsning, som vi kommer ind på lige om lidt, der skal I ikke ud og spørge Nets om noget. Vi vil gerne samarbejde med Nets, men vi behøver ikke decideret nej. I kan selv? Ja. Jeg skal skynde mig at sige, at vi er jo et iværksætter, og vi er på vej ind i markedet, og vi samarbejder med en række banker, både i Danmark, men også i udlandet, om at lave den her integration. Og som alle sikkert ved, så er det jo ikke, det er komplekst at komme ind i det, og det tager tid. Men vi er godt på vej, og vi regner med her til september at lave de første betalinger i butikker. Og det her bliver det så vanvittigt spændende, fordi nu har vi fået på plads, at I kan håndtere tingene selv. I behøver ikke spørge Nets eller nogen for så mange andre omkring tingene. I kan gøre det selv. Så nu kan jeg altså tage min... Vi kan lave autorisationerne selv. Vi kan ikke flytte pengene. Det er kun bankerne, der kan flytte penge. Jo, selvfølgelig. Men I kan fortælle nogen, at de skal gøre det. Ja. Super. Kim, Så fortæl mig lige en gang. Så kan jeg altså nu her tage en applikation, eller i fremtiden... Med jeres system på, hvis man kan selv kalde det, og begynde at betale i butikkerne. Er det korrekt forstået? Ja. I nogle butikker? Ja, vi er i gang med at få et overblik over alle de butikker, der er, men vi går efter geografisk koncentrerede områder som byer. Og det har vi en ret stor succes med at få forvist. Vi har specielt en by, vi arbejder med, men der vil det være et stort udsnit af byens butikker, som er i stand til at håndtere vores betalinger. Og det vil sige, at en kunde, en borger, en forbruger, kan gå ned i butikken, købe noget, og så forvente, at pengene de bliver overført. Og det, jeg så hører, du siger her, det er, at I har et samarbejde, som det har været skrevet i medierne, med en større dansk provinsby, som hvis navn er hemmelig i øjeblikket, af forskellige årsager, om at være sådan en pilotby, et pilotprojektsby for det her. Ja. Hvordan i al himlens navn får man en hel by på til at sige, ja, vi vil gerne prøve at lege med her, velvidende, at det jo også kan gå galt ude i forretningen. Det har taget mange år at finde det her samarbejde og få lavet og få struktureret det. Men det er noget, man fra byens side har haft mulighed for at kigge meget ind i, og vi har anskueliggjort og arbejder sammen med den her by, hvordan vi griber det an, og det er en stor del af processen i det. Det er altid forbundet med hvis man skal adressere det med risikoen, det er jo altid forbundet med den risici, som der nu måtte være, men det prøver vi at minimere i form af at levere det som spot on, det vi skal gøre for at komme i mål. Så det er altså sådan et mangeårigt lobbyarbejde, der lykkedes at få sådan en by med på, kan jeg næsten høre på dig, fra iværksætternes side, som er så dig og dine kolleger. Ja. Hvad kommer der så til at ske nu, altså med den her by? Prøv at beskrive, hvad sådan setup'et går ud på. Ja, altså i bund og grund, så handler det om, at de butikker, som vi vælger, og de successivt, så får de installeret en lille enhed i deres butik, som vi kommunikerer med, og så kan kunderne komme med deres iPhone, eller deres Android-phone, eller hvad det nu måtte være, som er understøttet, og så har de mulighed for at gå ned i den butik og lave de første pilottransaktioner. Men det er selvfølgelig et pilotprojekt, og derfor lærer vi jo også af det. Og vi kigger selvfølgelig også meget på dem, der er i markedet, hvad de lærer af det, og hvilke udfordringer de har her blandt Payi og MobilePay, og også i en række andre lande. Men så lærer vi af det, og så prøver vi at gøre klar til at skalere op. Men i bund og grund så handler det om, at der bliver installeret en lille enhed i butikken. Der er et online handelsmodul, og så er der en installation på ens computer. Eller undskyld, ens mobiltelefon. Skal den her enhed, som du taler om, være i forbindelse med kasseapparatet i forretningen? Eller, altså, hvordan, jeg forestiller mig, at jeg har en enhed her, og så et kasseapparat adskilt af hinanden, eller altså, hvordan hænger det sammen? Ja, og det er jo virkelig et spørgsmål, som vi får ofte. Jeg kan sige, dem, der har set og været involveret i det, de er i hvert fald meget benovet over det, men vi er i gang med at patentere den terminal, og vi samarbejder med flere større potentielle partnere inden for det, og indtil da, der holder vi det dødhemmeligt, fordi det er en af de største udfordringer, alle andre også har.
det, og udfordringen går ud på, hvordan får jeg den her dims her, der skal lave kommunikationen, til at kommunikere med kasseapparatet? Gør det på en sikker måde? Hvordan kan man gøre det billigt? Hvordan kan det distribueres ud nemt? Hvordan kan man, altså, der er en hel række logistiske og en hel række sikkerhedsmæssige perspektiver i det, eller aspekter i det, som man bliver nødt til at have nogle overvejelser omkring at få løst. Jeg vil også, at det er ikke nødvendigvis, at Nørregades vin og tobak, de lige har det mest moderne kasseapparat i hele verden, jo. Nej, men altså nu, der kommer selvfølgelig forskellige installationer af det, eller forskellige versioner af den her terminal, men vi går målrettet efter nogle specifikke til start, som passer til den her pilotby, som vi har. Men derudover, så de nemme ting at løse, det er jo sådan noget mobil-til-mobiltelefonbetaling, altså to private, der skal handle i en blå avis. Det er jo der, hvor markedet er i dag, og det er jo de nemme ting. Så er der online-handel, den er også lidt mere simpel at gøre. Den store ting, som vi startede med at løse, det var, hvordan handler man i en større dansk detailkæde? Hvordan står man i kassen dernede og kan betale for sin vare? Hvis du løser det, så har du mere en almindelig god position i markedet. Ja, det kan man sige, fordi det jeg jo venter på, det er jo, altså nu er det sådan, jeg siger bare nogle navne, men det er mest bare for, at man kan forholde sig til et eller andet. Jeg vil jo gerne ned i min Netto, eller min Fakta, og betale med tingene. Altså, fair nok, jeg kan betale hos Kalles Kaffe, ikke? Ja. Men det er jo i dagligdagen, når man går ind i Rema på turen hjem, eller i Netto, at man vil det her, ikke? Ja. Er vi ikke enige om det? Jo. Og det er dem, der sidder med... Altså, ja. det er jo de drønner, der er derude i de der store selskaber, der i virkeligheden, som jeg tænker det, er sidder med nøglen til, om mobilbetaling, eller hvornår mobilbetaling i Danmark skal have succes. Det er korrekt. Det er også vores opfattelse. Det, man har satset på, i hvert fald de sidste mange år, det er, at Apple måtte jo komme med en model med NFC i sig. Og jeg tror på det. Ja, men det gik vi bort fra for snart 3,5 år siden, fordi det skabte en hel række andre problemstillinger, som også kan løses, men det er dog problemstillinger. Så derfor så valgte vi at satse på andre teknologier ret tidligt, både lyd og anden type radiokommunikation og Bluetooth. Og det betyder også, at vi hele tiden var sikre på, at vi kunne bruges på en bred platform, og ikke kun på NFC-baserede telefoner. Og det har skabt en voldsom fordel nu, kan vi se. Ja, fordi jeg er jo en af de her folk, der hele tiden har sagt, at det her NFC, det tror jeg i løbet er et eller andet sted er kørt for. Fordi det baserer sig på noget teknik, som man skal have i alle mulige led for, at det virker, altså i telefonen og i kasseapparatet, eller hvad hedder det, betalingsterminal i forretningen, og alle mulige andre steder for, at det her, og det skal være de rigtige versioner, og hvad ved jeg, for at køre. Så der må jo komme nogen, og det har været ligesom også indgangspunktet for at lave det her interview med dig, at jeg har tænkt, der må komme nogen, der udnytter noget af det, vi allerede har kørende i forvejen på en ny måde, ja, der så gør, at vi bliver fuldstændig fri for at snakke om NFC. Ja. Men Kim, lad os lige komme ned i vores lokale supermarked en gang mere, ja, i det her test-setup her. Du får installeret nogle dimser, du ikke vil helt præcis ind på endnu. Hvad er i forretningen, der kan kommunikere sammen med Nørregades Vin og Tobak, som eksempel? Eller Superbrusen. Præcis. Ja. Ja. Systemer. Men når jeg nu står nede et eller andet lørdag formiddag og skal betale i den her testby til september, så var det vist, I sagde, at vi var klar til det, ikke? Ja. Hvad gør jeg? Jeg tager min telefon op i lommen, ja, og trykker på én knap. Det var ikke mange. Nej, du åbner din app, og så trykker du på en app. Vi har One Touch Pay. Og det vil sige, at vi aktiverer sådan set betalingen. Det er det, vi kalder et handshake. Det er også helt almindeligt i dag. Jeg tager min telefon over i lommen, trykker på jeres betalingsapp, ja, og så snakker den ud i den blå luft, eller hvad så trykker du, at nu vil du gøre klar til en betaling, der trykker du en gang på skærmen. Der er en stor knap, der hedder betal. Og i det øjeblik, du gør det, så kommunikerer. Hvis du er i for eksempel i Superbrusen, hvis det stadigvæk hedder det ved jeg faktisk ikke. Men, det gør det ud hos, hvor jeg bor. Okay. Og så sender den sender et signal over til kasseapparatets lille enhed, for ligesom man udveksler en kommunikation og siger, vi er begge to til stede. Det er den første validering, der sådan set er der. Og så sker der det, at varerne jo er kørt igennem, og der bliver trykket betalt på kasseapparatet. Og i det øjeblik, så bliver der så overført et beløb til vores transaktionscenter i Aalborg. Der bliver overført beløb og en masse andre ting. Og i og med, at du har trykket betalt, så udover at der sker et handshake, så åbnes der også en session på vores transaktionscenter i Aalborg.
Og de to, de mødes så derop på en række forskellige parametre, og dermed så udveksles der oplysninger, og så får brugeren sit beløb ned på telefonen, og så får vedkommende at vide, hvor vedkommende er henne. Jeg taster ikke selv beløbet ind. Nej, du taster ikke selv beløbet ind. Det kommer automatisk. Det kommer automatisk, ja. Der er 4 kasser i min lokale superbrus. Hvordan sørger jeg for, at når jeg så trykker betal, og den skal handshake, snakke med det der apparat, du nu har opfundet, som du ikke kan sige, hvad er. Hvordan sikrer den, at jeg ikke snakker med den terminal eller den kasse linje, der sådan er nogle meter længere væk? Det kan man jo snit gøre i dag med både geofencing og med den rækkevidde, som den enhed er. Ligger på. Vi har jo samme udfordring, når folk spørger os, hvad så med alle de kunder, der står ned ad rækken hernede, kan de så alle sammen betale på én gang? Jamen, det er jo nøjagtigt samme problem, som NFC har. Altså, hvis det er sådan, at du ligger en NFC, eller har implementeret en NFC-chip i din terminal, så er det jo også det er jo near field communication, så hvis der ligger noget midt imellem, så kan man jo få aflæst sine informationer, som det også skete i Canada for ikke så lang tid siden. Så man kan sige, at de skal være relativt tæt på hinanden? Der er en rækkevidde, som bestemmer sig enten butikken eller den, der bestiller terminal, hvor langt skal den fungere, som det er lige nu. Det kommer vi måske til at lave om, så det er sådan, at det er nogle enheder, vi sætter. Men det er helt sikkert, at der er behov for ude i butikkerne, at man kan have den her distancebetaling. Okay, så telefonen op i lommen, ja. Åben appen, tryk på betal, beløbet kommer automatisk over fra kasserrettet i godsøjne, ind på min telefon, og jeg siger godkend. Ja, så kan du godkende, og så i Danmark, der er der et behov for at sætte pinkode på, og det gør vi så. Det er jo også lidt at gøre med beløbsgrænserne. Der er nogle gange, det ikke giver mening at have beløb på, det skal gå lidt hurtigere, det kan vi se fra alle de tjenester, der er i Asien. Men det er et tilvalg, man kan gøre, alt efter hvornår det nu skal, man rammer et beløbsgrænse. Og så har man en pindekode, man taster ind, og når det så er gjort, så får kasseapparatet at vide, at der er penge på kontoen, og det hele ser godt ud, og den her er autoriseret korrekt, og så kan kasseapparatet så modtage pengene. Du lytter til Teknologimagasinet Mere Mobil, hvor vi i dag taler om en ny form for betalingsløsning, mobilbetalingsløsning, som til september bliver iværksat i en større dansk provinsby som pilotprojekt. Og vi taler med Kim Vindberg Larsen, som er stifteren af tjenesten MeMeE. Men så er beløbet jo, Kim, betalt, og alt er godt. Nu er jeg ikke videre i den transaktion så. Nej, altså pengene skal jo... Nej, det er der ikke. Altså, så skulle det hele ikke falde på plads. Men det kræver hele det setup bagved, som der også i dag findes på kortplatformen. Og det er det, at der egentlig er den store lunch af biden her. Det er sådan set ikke betalingen i butikken, selve den interaktion, der sker mellem kasser og forbrugere. Det er hele den infrastruktur, der ligger bagved, som vi også kender i dag, som nethåndterer i andre lande her. Det er jo så nogle andre datacentraler. Men det er det, der har kostet kræfter, det er det, der tager tid, og det er det, der er den store ting i det. Og det er derfor, vi er prisdygtige. Det er fordi, at vi selv ejer det og selv har lavet det. Apropos tid, ja. I sådan en supermarkedskø en lørdag formiddag, ja. Der skal det gå stærkt. Ja. Altså, i dag stikker jeg med dankort i terminalen. Altså, så er det selvfølgelig først oppe på punkten? Eller ja, oppe på punkten i terminalen, og så ja. Taster jeg med en kode, og så godkendt beløbet. Ja. Ikke? Risikerer man ikke, at man står og trækker tiden i forretningen med en netværksforbindelse, der ikke duer, og alle mulige andre mærkelige krumspring? Appen går ned, og man åbner den, eller hvad det måtte være? Der er nogle ting, vi kan håndtere, og så er der andre ting, vi ikke er op til os. Og sådan har vi det også med hensyn til plastikkortene. Der er måske chips, der ikke virker, eller det er offline, eller kortet er brækket. Altså der er jo mange scenarier at tage hensyn til. Men de test, vi har lavet indtil videre, der har vi i hvert fald lige så hurtige tider som en almindelig dankorttransaktion. Det er bare, det tager lidt tid for forbrugeren at vende sig til. Altså det tager 1 til 2 gange, hvor man tager sin telefon op og så vender sig. Nu er det sådan her, jeg gør det, i stedet for førhen sådan her. Ja, ja, men altså, vi har ikke oplevet, at det tager længere tid. Nej, for det var netop et af den supermarkeds og Coops bekymringer omkring mobile pay-erhverv, da det blev snakket om det i medierne, at det kom til at tage for lang tid i forretningen, hvis der var for meget fik om det og bøvl. Ja, altså nu får mange af de store retail-kæder får jo en oplagt mulighed for at følge det. Og så må vi se, om de siger, at om det er for langsomt eller for hurtigt. Det er også et spørgsmål om, jeg tror ikke kun det er et spørgsmål om hastighed, jeg tror også et spørgsmål om pris, men i bund og grund, så kan man sige, at
det må vi må kigge på det, når vi kommer dertil. Det er vores klare opfald, som det kører nu, at det er samme hastighed eller hurtigere i den måde, dankortet kører på. Ja, man taler om 5 kroner per transaktion i forhold til Danske Bank Mobile Pay erhverv. Det er jo det, der i hvert fald har været skrevet i medierne. For mange erhvervsdrivende vil jo nok sidde og sige, når du kommer med din løsning, Kim, hvad kommer det her til at koste for mig, som Kalles Kaffe? Har jeg overhovedet råd til i min lokale kaffebar eller pølsebod at have jeres løsning? Eller vil jeg hellere stoppe penge i lommen og sige folk, de må hæve dem over i automaten i banken? Vi har jo fået stillet den forudsætning fra starten af, at vi skulle i hvert fald være konkurrencedygtige i forhold til de eksisterende betalingsmidler. Og det er vi. Men den endelige prisstruktur er ikke helt fastlagt, og der er også mange involverede parter i det. Men indtil videre er det kun været til vores fordel. Men vi har en forventning om, som tingene er nu, at vi kan konkurrere med dankortets priser. Og også, det vil sige, gratis for forbrugeren. Og butikkerne ikke skal forvente en omkostningsøgning på det. Men jeg kan ikke lægge mig helt fast på prisstrukturerne omkring det nu. Det har vi et meget, meget nært samarbejde med både butikker, banker og også de aktører, der ellers ligger der. Og det er noget, alle er positivt indstillet over for at få lavet en god og bæredygtig prisstruktur. Nu før vi gik ind i studiet og optog det her program, Kim, der viste du mig sådan et demo-setup på, hvordan det her det kunne virke. Og det virker jo relativt overbevisende, vil jeg sige, og meget, meget simpelt, både for mig, som jeg lejede så kasseapparat hos mig, og du havde så din telefon, hvor du så betalte. Og det virker sådan, ja, det var sjovt at prøve at lege købmand igen. Hvad hedder det? Og det virker jo meget sådan, så meget lige til, faktisk så meget lige til, at man kan tænke, hvorfor er der ikke nogen, der har gjort det her før? Ja. Fordi det ligger årsanalysearbejde bag, og meget detaljviden. Vi er jo branchefolk, industrifolk, som har kendt til hele den her infrastruktur i mange år. Og den specialistviden er ikke noget, man bare får nemt. Og det er det, vi har anvendt. Der er helt øjensynligt nogen, der sagtens skulle have fået den her idé, men det er en stor opgave. Og den sidste ting, så skal man ikke underkende, at vi fra starten af har fokuseret på nogle nøgleområder og beskyttet os med patent og andet, når vi har fundet ud af de løsninger, der skulle til. Og det har været alt afgørende også. Står jeg her med en lille dansk iværksættervirksomhed fra Nordjylland, som kan risikere at blive sådan the next big thing-agtigt inden for det her område? Vi har jo alle sammen en drøm. Punktum. det lyder da spændende. Jeg glæder mig til at følge med i det, Kim. Det er der absolut ikke nogen tvivl om. Men når vi nu lige prøver at rette blikket væk fra betalingsscenariet i forretningen, hvad med alle de andre ting, vi også har i vores pengepung? Altså, jeg har et Klub Matas-kort, et Kiwi-kort, et Coop Danmark-kort, som jeg skal vise for at få alle mulige point og alle mulige andet skrammel i mine pengepung. Og jeg glemmer ofte de her kort derhjemme. Gør I noget på det område? Ja, altså vi har meget tidligt også indset, at vi på ingen måde skal ud og konkurrere med alle de dygtige og professionelle aktører, der er i det marked. Men vi skal åbne op for, at vi kan binde det sammen med betalingerne. Og derfor har vi lavet nogle teknologiske løsninger til det, således at allerede i dag samarbejder vi med e-kvittering, og de er en af de første, som er inde og benytter sig den her mulighed for at spille sammen med os, og det er også nogle af dem, der deltager i pilotprojektet nu her. Så, og det er mere for at sige, at vi har en masse muligheder for tredjeparts leverandører, som kan komme ind på vores platform, hvis de overholder sikkerhedsprocedurer, hvis de overholder de her ting. Så vidt jeg ved, så er vi de første i verden, der har opfundet det, der hedder et WAPI, Wallet Application Programming Interface, som er en mulighed for at spille sammen med vores løsning. Så vi vil gerne have, at der er mange, der bruger den mulighed, men den er ikke lagt ud til offentligheden endnu, men man kan selvfølgelig kontakte os for at høre nærmere, hvis man har nogle ting, man gerne vil arbejde med. Men vi skal også sige, at det er gået utroligt godt for os med hensyn til kundehenvendelser det sidste stykke tid. Så lige nu leder vi jo også efter mulige partnere, finansieringspartnere, som kan gøre os til en endnu større succes. Det er jo en iværksættervirksomhed. Vi vil gerne kunne agere og levere. Og lige nu der fokuserer vi på at levere til de ting, vi har aftalt. Men for at blive større, så er vi selvfølgelig på jagt efter nogen med interesse for sådan nogle teknologier som vores. Men jeg vil gerne vide, altså har I en wallet eller et eller andet, hvor jeg kan putte alle de her loyalitetskort ned i? For det ved jeg jo, at Peter Bredgaard ude i PE, han har snakket om, at det skal deres løsning kunne. Hvis jeg skal gøre det sådan helt spot on, så leder vi efter, vi inviterer lokale engagerede virksomheder til det. Vi mener ikke, at det er os, der skal være loyalitetspartner for alle de her butikker. Der er en helt industri inden for det, og det vi åbner op for, det er at samarbejde med den industri.
Og det er via det her programmeringsinterface, hvor eksempelvis Club Matas kan sige, hvis de skal være en del af jeres løsning, så kan de kommunikere med jeres system via den her Wobby, hvad det hedder. Ja, og omvendt. Ja. På den måde prøver vi at skabe en low entry barriere for at kunne komme i samarbejde med de eksisterende systemer. Jeg synes, det lyder helt vildt. Det er sådan meget sådan helt... benovet, eller sådan en lidt mærkelig fornemmelse i kroppen, hvor man bare tænker, det her, det kunne godt blive stort. Det håber vi da. Hvor kommer pengene fra? Vi har været selvfinansierende indtil videre, og nu leder vi efter investorer. Så du er på dagpenge, eller hvad? Nej, vi har fået hjælp fra nogen, der i hvert fald har været der har været på dagpenge indimellem, men ellers så, når der skulle løses nogle mindre opgaver, men ellers har vi været, vi har selv forstået at løse det, og vi har jo gældsat os i den grad personligt. Det er rigtig bootstrapping og iværksætter. Hver gang vi har en krone, så kunne det gå 10 veje hen. Den samtale, vi havde, forstod jeg også, at det kender du alt til. Så, helt bestemt. Så på den måde er vi helt nede fra, men til gengæld så har vi også en god track record i form af, hvad vi har lavet tidligere. Det vil sige, at vi har også været rigtig, rigtig haft nogle så dygtige nogle samarbejdsmuligheder og nogle personer, som har hjulpet os, som i den grad er titaner inden for branchen. Og det har selvfølgelig også valideret, og nu brugte du selv et andet ord, der var vigtigt for mig, at blive blåstemplet. Det har det betydet for os. Jeg kan kun sige, at det bliver i hvert fald helt vildt interessant og spændende at følge. Mm. Nu har vi i de her programmer jo både haft fat i Danske Bank og Pay, og nu er altså også jer med Kim Vindberg Larsen. Det er næsten ikke til at sige, men sådan er det også. Så er der bindestreg oven i købet også. Kim, det har været rigtig, rigtig hyggeligt at have dig på besøg. Tak. Tak fordi du kom. Ja, og i lige måde. Det er stadigvæk hemmeligt, hvilken mellemstor provinsby, der er tale om, at MiWallet vil samarbejde med, men ikke desto mindre bliver det rigtig, rigtig spændende at følge, hvordan at pilotforsøget kommer til at gå, og også om andre byer tilslutter sig den her tjeneste. Og ikke mindst, hvordan de forretningsdrivende vil tage imod det, og i sidste ende, om det er noget, kunderne har lyst til og kan finde ud af at bruge. Dagens gæst var Kim Vindberg Larsen, som er direktør af Hawkeye Solutions, der står bag Mi, altså Mi Wallet, som vi har talt om i det her program. Men det sidste ord inden for mobilbetalingsområdet er nok langt fra sagt endnu, for der er rigtig, rigtig mange milliarder kroner i det her marked. Og vi kommer til at følge det hele på meremobil.dk. Du har lyttet til teknologimagasinet Mere Mobil, der produceres af Mike Ford. Du kan følge os på facebook.com/meremobil. På Twitter hedder vi @meremobil. Og så er vi selvfølgelig også på Google+, YouTube og alle mulige andre steder. Har du lyst til at komme med forslag til emner til det her program, så er du meget velkommen til at kontakte os på radio@meremobil.dk. Mit navn er John G. Tak fordi du lyttede, og tak for i dag.